Den her kasse her, det er selvfølgelig en Travis Scott-kasse. Vi skal til udlandet. Mellem 5 til 10.000 kroner. Omkring 3, 4, 5.000, ikke? Og så vil vi gerne nå et punkt, hvor deres sneakers egentlig kan køre af sig selv. Mit navn er Dan. Mit navn er Dam. Nam. Wow. Det var første setting der. Okay. Mit navn er Nam, og vi står lige nu foran sneakers, og det ser måske ikke ud af så meget, men vi skal nok lige ind for at se det først. Kom med. Jamen, det er god gammel Odense, vi er i, og vi står ude på vores lager, hvor vi har alle vores sneakers. Vi er brødre, storebror og lillebror. Jeg tror, vi har omkring, altså der må være 3.000 sneakers nu. Jeg er 24. Og jeg er 21, så der er lige 3 år imellem. Altså, vi køber jo ind i rundt omkring hele Europa, både private, men også, også virksomheder. Sneakersåen sælger jo ifølge os alle Danmarks fedeste sneakers, og det er de her eksklusive Shelly-modeller. Vi har blandt andet Big Red Boots, som mange gange til har set før, de her fjollede cartoon-agtige støvler til flere tusind kroner. Alle de fedeste og mest sjældne sko, du kan forestille dig, har vi på sneakersåen. Der har vi alt Nike, Adidas her, og Ok her og New Balance. Sidste år omsatte vi for omkring 18 millioner kroner. Og hvad regner I med i år? Det er omkring mellem 23 til 25 millioner i år. Jamen altså, det hele det kommer jo af passion egentlig. En passion for sneakers. Den blå bag her. Alt det her, det er Campus. De er mega, mega populære lige nu. Især den krog colorway, så lever vi rigtig, rigtig mange af. Og så var det med en hobby til at starte med. Og lige pludselig, når det bliver til flere og flere penge og flere og flere salg, jamen så skal man have en virksomhed. Så vi kunne finde sådan en bestseller, ikke? Ja, det er det. Det var faktisk coronatiden, hvor alle blev hjemsendt, og man skulle lave online. Og det var så mig og Nam, der stod kedede os faktisk. Så det var faktisk det, der startede det hele. En lille hobby. Så blev lige pludselig til 100 sko, til 200 sko, og jeg tror, vi ender med at markedsføre for omkring 300-400 sko derhjemme nok. I går eksempelvis, der var vi ude at filme en TikTok. Den postede vi her for 16 timer siden. Den har 60.000 visninger og 2.200 delinger, så den her video den rammer 100.000 visninger. Det gør den nok i dag. Og især TikTok har vi gjort rigtig, rigtig meget ud af. Vi har ca. 170.000 følgere derinde lige nu. Når folk køber sko for os, så er det fordi, jamen, så kender de mig, eller de kender nogle af de andre, der har været inde på vores kanal. Hvad har været den største udfordring? Altså, jeg føler nærmest, at jeg er på arbejde fra da jeg står op til at gå i seng. Vi bliver også genkendt på gaden. Jeg går ikke en dag i byen, hvor der ikke er nogen, der spørger, hey, er det dig fra sneakersåen, eller lægger mig et billede, eller det ene eller andet. Også nogle gange kan folk også være meget ubehøvelige og gøre nogle ting, eller sige nogle ting, som ikke er så fede. Men så må jeg bare stå og smile og være glad. Fordi at jeg er virksomhedsejer, jeg kan ikke stå og blive sur på nogle børn, som egentlig også bare er børn jo. Kan I forstå, hvis der er nogen, der også finder det problematisk, at en så ung målgruppe bruger så mange penge på altså materielle ting? Ja, helt klart. Altså, det er jo mange penge. Altså, da vi var 12-13 år, det var slet ikke noget, som vi gik og tænkte sig over, hvad for nogle sko vi havde på nok. Hvis man går ned i en folkeskole nu, så tror jeg, at nogen vil få et chok, men nogen vil også være sådan, okay, det er jo faktisk sådan, som det er nu om dagen. Her kl. 16, lige om 2 minutters tid, så kommer GLS og henter alle pakkerne. For et års tid siden, så var det faktisk nok måske halvdelen af det, der var her. Vi trækker ikke særlig meget lønnet. Vi trækker lige nok til at overleve, fordi vi prioriterer alt i virksomheden. Vi skal til udlandet. Det er jo 100%. Der er ikke sindssygt meget mere at hente i Danmark. Vi skal til Sverige, og så vil vi også gerne have en hjemmeside, som egentlig bare kører i hele Europa. Så tror vi, at når vi har nået det fulde potentiale Sverige og Danmark, Så burde vi gerne have en profitabel forretning, som kan køre sig selv. Altså som det er nu, kunne jeg ikke forestille mig, at det skulle være anderledes. Det kunne det umuligt være. Ja, det er sådan, det er dem, vi er nu. Mm. 100%.